dag skal mig og mine venner dyste okay. hinanden om, ja. Hvem der kan tjene flest penge flest på penge strøget. På strøget. Der er du lige twistet det her. Okay, editing. Begge hold har 1000 kroner, du okay. kan tænke for, som de kan bruge til at tjene penge. 1000 kroner, got it. Efter 3 timer. Hvad sker der for superhero comic book, altså Golden Age of tegneseriehæfter redigeringen her? Du ser samme sted igen. Yikes. For at se, hvem der tjener flest penge. Hold A. Jesus, redigeringen. Består Hassan og Rasmus. Yeah, hold boy. B består Adam og Jon. Ja. Yeah. Lad os komme i gang. Sindssyg redigering her, brother man. Ja. Ja. Første strategi. Farve ja. Cigaren. Vores ja. Første plan til at tjene. Det er en brætspilsbutik. Det ved jeg, fordi at jeg er en taber. Så penge, det er, at vi køber et kæmpe kostyme og tager ja. Det på. Og så siger vi til folk, du ved, okay, 5 kroner for et billede. Så siger vi til folk, hey, prøv at høre, jeg har diagnoser. Kan du give mig penge til bussen hjem? Fordi det er kun folk, der render rundt i et kostyme og tænker om penge på strøget. Hvad fanden har du gang i? Ja, yeah. Fuck, der er mange mennesker. Vores plan er jo at købe et engangskamera. Sælge det et billede for, hvad ved jeg, 50 kroner. What? Vi får med det samme. Og hvad er vores anden strategi? What? Vil han gå rundt og tage billeder af folk, og så vil han kræve penge for at tage billeder af dem, men de kan jo bare tage et billede selv med deres telefon. Hvad? Den strategi er, det er købe et eller andet spil, boldspil, et eller andet BR eller andet, og så lave en challenge, okay, hvis man rammer 100 kroner eller andet, ja. På den måde. Men så kan I jo rent faktisk komme i underskud. Hvad hvis folk altid rammer? Så er I minus 100 kroner. Hvad? What? Ej, de andre er bagved. Og vi er bare hurtigere. Altså, ja. De stresser. Efter Polaroid-kamera, så skal vi have en kaffe. Ja, det er... Nå, det er sådan en fysisk Polaroid-kamera. Fucking en kaffe. Number one i dag. Det er så meget stresser heller ikke. Jeg skal have en kaffe. Okay, så de sætter penge til allerede her. Der er der nogle kostymer. Det er der, det er. Okay. Hvad med Donald Trump? To Donald Trump. Vil han rende rundt og lave Donald Trump-imitationer? Sønder, come on now. Den er lukket. Nye planer. Fætter BR. Lad os se, hvad Fætter BR kan. Okay. Så de kører 2 kameramænd her? Altså, giv ham et par uger, så er han jo op og laver Mr. Beast-content. Sønder Bronx her. Ej, vi går i panik nu. BR havde vi heller ikke mulighed. Jeg tror faktisk lige, nu kan jeg lige mærke. Vi skal lige en kaffe. Kan jeg bede om 2 Kataroer? Hvad er det? En hvad? Kataro? Hvad er det? Hvad? Kan jeg bede om 2 Kotaroer? Kotaroer? Det er der ikke engang nogen, der ved. Okay, så... Okay, undskyld mig, Copenhagen Business School boys her. Hvad fanden er en Kotaro? Jeg kender Kombaro. Jeg ved ikke, hvad en Kotaro er. Du er en mongo retardo. Hvad? What? Hold kæft, så fancy. Bestil du bare et sort kaffe, mand. Vær lige ærlig. Hallo. Damn, han ligner det der Fortnite skin. Hvordan ser det ud? Okay, Adam, han morfer til... Hvordan ser det ud? ...til et alien her. Det er ret sindssygt. Lad os lige prøve. Hvordan ser det ud? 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 Det er ret crazy. Altså, når Adam morfer til et eller andet alien, så ved man, det er sjovt. Skal være nogle jeg ved bare, at de andre stresser fuck meget og sådan vi kommer til at vinde. Nej, ja, ja, I render bare rundt og godard og får TN Biscuit. Hvad sker der? Stille op, få en kaffe. Nej, det vil man så kun have et kostyme. Jamen, så, ja. Det her, det er det første kostyme. Okay. Ja. Jeg skal nok trække folk ind. Så. Ja, gør det. Ja, vi... Okay, hvad er det? Hvad går efter, vi går efter de unge i dag. Ja. Går efter de unge. Hvad er de vil? Fordi de ældre... Pause. Ja. Er der kø til BR eller noget? Kø til BR. Hvad? Crazy. Så ved man kraftigt, at man bor i København, hvis der er kø ind til en BR. Er der ikke kø? Is this the queue? We go in. That's fucking insane, man. Købt en Nerf gun med en skudskive. Det er f***ing godt, det er. Jeg tror, det er den, der er cash cow. Hvem gider bo et sted, hvor der er kø til BR? BR er stressen nok i forvejen at være i sammen med sin kids. Er der nu også kø, man skal vende, ligesom var det en forlystelse? What the fuck? Ja, vi skal bruge noget at skrive noget på. Eventuelt Unisport. Ej, det er perfekt, ikke? Ej, det er sygt gave. Kan vi bare tage det der? Sygt. Og det er altså bare homies in the hood. 3 kroner. Tror du, de sådan går og stresser meget? Jeg tror, de skal have kaffe nummer 2 snart, dem her. Jeg tror, Rejle han stresser meget. Ja, og jeg ved bare, at nu kommer der til at køre sådan en klip. Hvad er det også for en fesen børnekop? Altså, hvad er det for noget, de har... Altså, hvad er det? What? Det ligner sådan en bitte kop, man klipper sin negle ned i, når man får pedikyr. Lige efter jeg har sagt det her, hvor man sådan ser Hassan. Altså, det er sådan det der kloge Hassan. Er det virkelig f***et op, hvis vi går over til de der hus forbi og spørger, om de vil lave collab? Jeg blev simpelthen så forvirret af, at jeg kom til at spole 5 minutter i videoen, fordi det var for vildt det Hassan han sagde der, eller Adam. Jeg kan ikke huske hvad han hedder. Adam, Hassan. Men der er en af dem der. Lav collab. Men de har ikke nogen penge. De tigger jo jer efter penge. Er han okay? Sådan der, lad os begynde at gå. Hassan okay? Hvor er det hen?
Er det, hedder han Hassan, eller hedder han Adam? Hvem fanden er det? Jeg skal få et outfit check. Okay, damn. Hvis der bare er en, der vil have et billede af dig, ikke? Han er helt færdig her, Carl. Så donerer jeg selv 100 kroner. Ja, Mathias. Hvad fanden er der nede? Jeg kan gå over til det der, jeg sagde med underbukser. Underbukser? Underbukser? Hvad farve underbukser var på lige nu? Okay. Så sidder nu. Jeg mener, det går også bare. Okay. Det kunne være noget, men jeg synes, du skal sætte dig ned, for at der er flere, der vil deltage. Lad os gøre det. Hej gutter. Nu vil jeg spørge jer, om I vil donere 25 kroner, hvis jeg gætter, hvad farve underbukser jeg har på. Så I sagde han lige 25, der? 25 kroner, hvis jeg... Nej, hvor sindssygt, han satte det ned! Gætter, hvad farve underbukser jeg har på. Men det er også lidt sås, ikke? En anden mand kommer hen og vil gætte farven på ens underbukser og sådan lidt, ikke? Og så bagefter så, må jeg se, om jeg gætter rigtigt? Skal jeg lige... du behøver ikke selv at tage trøjen op. Det kan jeg godt lige selv gøre lige pille lidt ved dig. Altså, det er også lidt ulækkert, den her gang i her. Det tror jeg også godt selv, han ved, at han er klampen møgsvin her. Jeg er på. Han er på, okay. Sort eller mørkeblå, ikke? Sort eller... Du kan jo ikke sige eller. Mørkeblå. Du kan jo ikke sige, jamen rød, hvid, gul eller orange, måske noget blåligt. Det kan du ikke sige. Du skal have ét gæt. Det er de to ting, der er. Det tror jeg. Hvis jeg sort, hvis jeg sort. Ja. Kom så, daddy. Det er grå, er det ikke det? Ja, det er! Og det er så... Hiv dealeren frem. Eller... Rolig. Værste penge. Okay, vi går i søsterne grene nu. Ja. Så prøver vi at finde nogle papirer og nogle pensler, og så tegner vi folk. Jamen... Ej, vil de lave sådan nogle portrætter? 420 kroner. Well spent. Lidt længere ned ad strået er hold af endelig okay. Færdige med deres forberedelser. Ja. Det her, det er jo next level. Jeg føler virkelig meget. Jeg tror, de tager hjem. Det mener jeg. De har i hvert fald ikke købt noget. Vi har simpelthen fået... Jeg tror, de er taget hjem. Er der bare nul tiltro til gutterne. Det er vores base. Skal det være sådan, at jeg sidder ned, og så sidder jeg sådan her. Og så kan de bare hoppe ind. Hello. 10 kroner på tab. What is going on her? Bider man an. Har I fået nogle penge nu? Vi har lige startet. Nå, så vi får en. Har I tjent penge? Ja. Hvor meget har I tjent? Det siger vi ikke. De har ikke tjent en krone. Prøv at kigge på dem, mand. Do you want a picture with the dog for 10 kroner? Undskyld, hvor det er. No. Et billede med anden for 10 kroner. Nej. Undskyld, kunne du tage et billede med en anden for 10 kroner? Nej. Hvem vil fotograferes med en and? Altså, det, tror de, det er Mortens aften? Folk går sådan længere væk, når de ser mig. Ja, du er jo også facer. Du er jo gadesælger. Folk går en lang bur omkring dig. Må du gerne have et billede med en and for 10 Nej, kroner? Nej, de vil ikke. Ellers tak. Der er 5 kroner rabat, 50% special op. Jeg tror, at du skal til at tilbyde dem 10 kroner, for at du lader dem være. De tilbyder dig 10 kroner, hvis du så skrider. Lov til at genleve sin byture med afvisning efter afvisning. Så hold B. Go to the editor. Begynd at tjene penge. Fire. Okay. Kan vi godt tænke, at det bliver tegnet? Ja. Fuck, hvor fedt. Damn. Jeg skal okay, fandme tegne nogle tegninger her. Ja, ikke? Jo, det er rigtig godt. Let's go! Jeg har jo gået til tegning, da jeg var lille. Draw me one of your French girls. Draw me like one of your friends. Er det ikke fra Titanic? Kate Winslet. Hvad er hun hedder, hende der er skøen? Jeg kan huske det. Ej, Kate Winslet. Hende den anden skø. Okay, og du har nogle tatoveringer, kan jeg se. Den der. Jeg gjorde mig virkelig umage. Så jeres mening... Kæft, jeg håber godt nok, at det kan noget, det her. Det betyder rigtig meget for mig. Er det ikke meget sød? Tak. Ja, jeg fik en solbrille med, og håret her, synes jeg også, jeg ramte mig godt. Ja. Hold kæft, man. Big time bagler. Man ved bare, hun har en sugar daddy i stedet. Så tusind tak, Pia. Eller så hun independent women. Det kan jeg selvfølgelig også. Det kan jeg jo ikke vide. Ja, billedet. Ja. Op og hæng på væggen med det. Ej, tak for det. Tak for det. Pia. Lidt akavet. Pia, vi har billedet med en and på 10 kroner. Nej, det er sgu da dem, de... Hvad? Vi har billedet med... Det er sgu da dem, de andre lige har. En and for 10 kroner her. Vi skal ikke sige ja. Det er også penge, det bliver ikke det. 30 kroner? Vi vil gøre for 10? Vi tager den for 10, og det prøver jeg at se, hvor den er. Men det stresser slet ikke. Ja. Det gør man, hvad fanden er det rettigt? Ja. Det er godt, vi er lojale. De stjæler deres kunder, mand. Hvad han? Hvorfor er det, han er klædt ud som en bankrøver? Han ligner et eller andet, der er kommet straight ud af sygehuset med noget fugleinfluencer. Hvad fanden sker der? Kunder, Hassan. Folk, det er der, der vil tabe os. Hvor fucking sted, altså. Hassan, vi er nødt til at gå rundt og se noget. Stå op, og så kom op med. Prøv. Hassan, han kan ikke sælge det der. Han skal have et crashkursus i marketing. Han kan ikke sælge den anden der, det kan han ikke. Du kan ikke stå op med den der. Nej, stå nu op, så skal vi nok gøre det. I stedet for at sidde ned, det er jo mærkeligt, Bjørn. Hold af, hvor alt er mærkeligt. Ved at falde sammen på grund af... Altså, det er ligesom de store sidder, der laver værmøller, og det er bare mærkeligt. Mangel på resultater. Så de droppede anden idéen og skiftede location. Okay. Men hold B så ud til at trives.
Pia, kunne I tænke jer at blive tegnet et minut? 20 kroner. Ja, ja. Det er så sødt af jer, Pia. Fedt. Er I ikke et fyr at hjælpe? Helt bare. Hold kæft, de laver skejsen. Ja, tak. De laver skejsen. Okay. Wow. Ja. Ja. Hvorfor har han skrevet Bram M's Fruit? Har han en kasket, der står noget med Brams frugt på, eller hvad? Er det ikke rigtigt? Hvorfor har han givet ham en grisenæse og togskin, og hvad fanden er det, der sker, mand? Har du cash? Nej, ingen cash. Nå, shit. Du har ikke mobile? Jamen, de tager mobile pay. Mobile pay, vel? Nej, det har jeg ikke. Så. Sådan gratis. Fucking, jeg kommer over og lægger en kæmpe tofodstakling på ham. Hvad fuck vil han? Det kan jeg kraftigt godt forstå, mand. Hvad sker der? Altså, så har han jo fået produktet, ikke? Så har de leveret varen, så er han ikke god for pengene, altså, hvor er han ulækker, altså. Altså, det var jo ikke god med til det der. Og det var jo ikke for at være ond eller noget, ikke? Men det er fandme lidt en ulækker måde at være på, altså, så har man jo, han skal betale for produktet. Svar så jeg gav ham en fodmassage, han siger ja til, og så har han ikke betalt for lortet bagefter, ikke? Og så hvis jeg lige smider ham op i en reverse midt i under fodbehandling, giver ham happy ending, så er det 500 kroner mere, og så vil han ikke betale for lortet, men han vil gerne have, sugeren, ikke? Hvis de efter ikke har cash, er de fucking svensker, mand. På trods af en løsliv start, tilbage over broen, mand, så virker det til, at hold A's anden idé at vinde 100 kroner bedre end den første. Hallo drenge, vil I være med i en YouTube-video hurtigt? Basically skal I ramme. Men så skal I jo af med penge, hvis de rent faktisk kan. Det er jo en kæmpe gamble, det her. Skydeskive. Og hvis I rammer, så får I 100 kroner. Jeg håber, de har testet det først. Men det koster 10 kroner at være med. Ja, kom med det, hvis I er oppe det til 200. Damn, okay. Young businessman her. Er det Søndergaards praktikant fra Copenhagen Business School, det her? Hvad sker der? Fint, du er nødt til at gøre. Ja, okay. Okay. Ja, okay. Vi hopper det. Det er vores første kunde. Og I farver. Kom nu. Kom nu. Ja. De har lige fordoblet deres præmie bare lige ved at spørge. Damn. Ja. Yes! Kom nu. 10 kroner. Yes! Okay, nu er langt fra. Det er sgu da dig, der skyder for højt. Det er da ikke den. Simpelthen, hallo. Simpelthen, ja, vi har... Men de kan ikke køre med det her 200. Prøv at overveje, at for bare... Hvis de taber én gang for 200 kroner, så skal de have 20 kunder igennem, som ikke rammer, før de kan tjene de 200 ind igen. Vores første penge! Yes! Du er tæt på! Hold kæft, mand. Altså, det er jo helt gagag. Prøv at tænke, der rent faktisk en, der rammer, så er de jo sat tilbage med sådan, hvad? Minus 160 kroner. Oh, yes! Okay, hallo. Her. Fandt med et gamble. Can I draw you guys? Altså, han er bare gået fuld stalker på den. Ja, ja, mus. Altså, jeg tror, der er adskillige mennesker, der ender med at få sådan en restraining order. Altså, hvor han simpelthen ikke må nærme sig med mere end 100 meter. Ja, ja. Yes. You like? Yeah. You like? You like? This is Copenhagen music. You play like this. No shit. Oh! No! Ej, jeg sværger, hvis der rent faktisk er nogen, der rammer. Oh, come on now. Nu kører. Come on now. Okay, han tager sgu med. Det er hello, bro. Vi gør folk nu, du mater. Oh, thank God. Det ville være så content, hvis der var en af dem, der ramte. Prøv lige at se, man. Jeg føler lagt ud for noget. Hallo, du kan bare sige op i morgen. 120 tjent. 120. Sindssygt. Come on now, come on now. Okay. Ja, det er faktisk ret sindssygt. Okay. De andre er... De er sådan nogle gadehostler på strøget. Jeg ved, om de kan blive anholdt for det lort her. De andre er måske even, fordi de selv, de solgte for 30, ikke? Ja. For 30, og de har kun hedder det der 30, 60, 520. Ja. Så det måske Hallo, er de even. Sige det, men vi bliver nødt til at prøve anden igen. Ej, jeg synes, det går. Ej, jeg synes lige, vi skal prøve at holde os lidt væk fra anden. Jeg synes faktisk, at I er vokset begge to, efter I gik lidt fra anden. Jamen, vi kan ikke blive ved med det her. Nej, skriv en kommentar dernede, hvis I også tror på anden, når I ser den her video lige nu. Jeg tror virkelig ikke på anden. Anden er broken. Never back down, never what? Du får simpelthen en gratis sejling. Hvad var det for Miley Cyrus sang, han citerede på? Hvad hedder I, gutter? Forrestet slik. Ja. Hvad? Nej, I får det gratis, drenge. Okay. Det der er så fedt ved det her, det er, så kan vi lige vise de andre drenge. Prøv her. Vi behøver sikkert tage penge for børn. Hvad vil I spille? Fandme også noget mærkeligt noget at tage penge for børn. Sten, saks, papir for 10 kroner. Sten, saks, papir. Nej. Ej, han blev sådan helt ked af det. Så når jeg går, what? Nej. Nej. Så når jeg går for helvede. Nej. Prøv at se sadistiske Søndergaard her fra Copenhagen Business School. Jeg tager penge fra børn, mand. Nej. Eller...
Det kan han jo ikke. Jeg kan ikke tage det. Nej, fuck det. Nej, det er en kold verden, hvad vi har. Nej, det er en kold verden. Han kunne faktisk godt tage det alligevel. I beat you in sten, saks, papir. You know what sten, saks, papir is? You donate 10 kroners to charity. Sten... Det er jo ikke charity. Det er en fed idiot. Er det det? Ender de med at give det til velgørenhed, eller er det bare sådan et salgstrik? Saks, papir. Hvad laver du? I lost. Thank you. Bye-bye. Shit, man. Så han får ikke en krone, eller hvad? Hvorfor er det ikke en krone? Rigtig lorte konkurrence. Nå, den laver de også. Ej, åh, jeg fedt. Sten, saks, papir. Ej, okay, er det helt... Shit, man, vi skal lige have en generalprøve på det her. Ja, nej, okay, på nu, sten, saks, papir, nu. Altså, det er 1, 2, 3 nu, eller også er det sten, saks, papir. Nu skal vi lige have motorikdrengene med her. Sten, saks, papir, nu. Sten, saks, papir, nu. Fuck, jeg er sådan. Kvitter på dobbelt. Okay. Sten, saks, papir, nu. Fuck, jeg er sådan. Du lige så på 20 kroner. Sidste gang, hun lavede. Kvitter på dobbelt. Rally, hvis du ikke bliver nu, ikke? Sten, saks, papir, nu. Sten, saks, papir, nu. Ja! Vi spiller ikke mere, vi spiller ikke mere. Stop med det der ludomani nu. Yes! Altså, et gennemgående tema for drengene, det er, at de kan godt lide at gok, ikke? Altså, de gokker den hele af her. De gokker om det. Ja! Sten, saks, papir, nu. Sten, saks, papir, nu. Bum! Sten, saks, papir, nu. Nu! Hallo! Damn. Sten, saks, papir, han ruller de her børn. Papir, nu. Sten, saks, papir, nu. Come on! Money, money! Okay, det kører nu. Sten, saks, papir, om hvem? Men jeg ved, Så jeg tror, jeg har læst Sønders taktik, det er... Hvis han taber, så bliver han bare ved med at køre kvind eller dobbelt indtil han visker det rent. Og hvis han vinder, så quitter han. Jeg taber. Hvem der skal have den her på? Jeg ved, jeg taber. Jeg taber altid de der. Yes. Det er så fucking vigtigt. Damn. Sten, saks, papir. Hvorfor? Altså, jeg forstår ikke. Hvorfor skal du have udklædning på? Hvis jeg vinder, så kan I så skal I donere til velgørenhed. Okay. 30-50 kroner, men hvis I vinder, så får I den. Det er simpelthen et spænd. Hvis jeg vinder, så skal du donere 10 kroner til 500.000 til en valgfri organisation, som jeg vælger. Det er en saks papir. Damn. Hun foldede dig sammen, bror mand. Det er en katastrofe. Får det ikke være? Vi har mulighed for at få 30 kroner. Okay, så basically vores strategi lige nu. Vi laver et band. Okay, jeg tror, det er nu, at det begynder at gå lidt skævt for Team Fatsua her. Altså, nu går det skævt, tror jeg. Ja, kom, vi laver jeg tror ikke, det her det kommer til at fungere. Men mindre det er en video featuring Casey, så tror jeg ikke, det dur det her. Hallo? Backstreet Boys, vi er tilbage. Altså, han er tight like that med Casey og Jilly, men efter de ser ham perform det her, det kommer til at gå helt galt. For all the times that you rain on my parade. Okay. Okay. Nå. Det virker ikke, det her shit. Den bliver hård, den her. Hallo? Ej, det er fordi, jeg har den fucking... Er jeg klar? For all the times that you rain on my parade. Ja. Jeg tror, vi er nødt til at pause her, for ikke at blive copyright striket, fordi det er så en til en med den originale sang. Damn. Altså, Selena Gomez ser der ud og græder et eller andet sted, fordi det var fandme lækkert, det der. Nu går vi bare op til nogle random, og så siger vi, at de kan donere et valgfri beløb, ja. Og så gør Jon, hvad end de bærer med. What? Det lyder en lille smule farligt. Hey, Pia. I må selv bestemme, hvad jeg skal gøre. Lige nu. Okay, der bliver eddermame med spekuleret i ting her. Hvad skal det? Hvad siger I? Jeg vil bare prøve at sige det. Okay, du skal gå op til en gammel dame og prøve at blive op. That's messed up. Ja. Det skal du gøre. That's messed up. Hej. Så har de fandme også at være god for nogle penge. Du ser flot ud i dag, synes jeg. Var det der den gamle dame? What? Hun skal på min alder. Var det den gamle dame? Hvad? Jeg tror... What? You look beautiful. Hej. Er det de gamle damer? Du ser rigtig, rigtig flot ud i dag. Flot hår. Flot kjole. Jeg synes, han gør, hvad han kan her. I know what I'm not doing. Ja, det er det. Er det fint, Bia? Tak, fedt. Tak. Easy money. Okay, okay, altså, men tror, det er 20 kroner i alt, ikke? Men det var 20 kroner hver. Og 60 kroner, vi lige fik der. Det var 60 kroner. Det er helt jævnt, hvor mange penge vi tjener lige nu. Vi er 100 på, at vi har tjent flere penge end Rally og Hassan, så vi går over for noget mad nu.
Du skal også have noget mad. Så skal de fandme have noget kaffe og noget mad igen. Må jeg have noget mad? Køb noget mad. Altså, det er sløset, det her. Ole, ikke stress. Hallo, hvad så? Ja, hvordan går det med jer? Det går godt, vil jeg sige. Okay, hvor meget er jeg på? Altså, vi er godt deroppe af. Vi er også virkelig godt deroppe af, gamle. Vi overvejer på noget mad nu. Vi får noget mad nu. Fordi jeg tænker på, at vi har vundet. Det er altså vores gudsagtigt. Jeg har et kvarter tilbage til at vinde over os, ikke? Ja, vi har et kvarter. De sætter sig ned og spiser nu, bro. Ja, det er så overskudsagtigt. Jamen, så, de har, så enten så har de tabt stort, eller så har de vundet stort. Ellers er de bare ligeglade. Ja. Hvad kan vi gøre for jer, hvor vi tjener 10 kroner? 10 kroner? Hvad med en sang? En sang, ja. Okay. The times that you rain on my parade. Det kunne, altså, jeg synes jo, det er okay, de forsøger med musikkarrieren, men kunne de ikke vælge en anden sang, fordi han har bare slået den her ihjel gentagne gange, altså. And all the clocks, jeg gider ikke høre mere om, hvem der har regnet på hans parade, altså. Didn't you say my name? Ja. Ja! Sker der. Vil I være med i en video? Ja. Ja. Okay. Hvad kan vi gøre for jer for at få 10 kroner? Send en video til min lillebror. Til en lillebror? Okay, det, se, nu laver vi penge. Det kan han faktisk, det kan han godt tage en triller for, det her. Ja, okay, lad os gøre det. Jo, Mikkel, jeg faldt lige over det her, og jeg synes bare, du er en kæmpe fornøjelse. Jeg har bare lyst til at kramme dig hele dagen. I don't know about that. Ja, hvad siger du til? 10 kroner simpelthen. Tak for det, dreng. Selvfølgelig. I don't know about that. Vi har tjent 100 her. Gutterne, det er alle gutterne. Vi ser alle dine videoer sammen. Gutterne? Ja. Alle drengene? Okay. Ja. Får jeg penge for det? Ja. Hey gutterne. Altså ikke dem, der laver YouTube. Men fornøjelse. Ja. Tak fordi I ser med. Ja. Jeg står her med jeres bror. Hvad hedder du? Oliver. Oliver, man. Skud til Oliver. Fornøjelse, dreng. The game's the game. Halløjsa. Hvad så? Nu skal du ikke tage flere børn fra penge. Penge fra børn? Børn fra pengene. Børn fra kommunen. Børnehavens fra forældre. Skal du synge en lille sang for os? Nej, jeg kan. Skal du synge en lille sang? Nej. Hvem er din yndlings-youtuber? I know, Nicky Topgaard eller sådan noget. Kom nu lidt. Altså, kom nu lidt. Nicky Topgaard? Alexander Husum? Kender du ham? Ja. Ring til ham. Damn! Putter ham altså bare on the spot her. Crazy. Så ja. Ja. Jeg Jeg har ikke hans nummer. Vil du betale 10 kroner for at tage et billede med mig i den her andemaske? Nej, jeg må ikke have min mor. Nå, fair nok. Helt ærligt, det er også nogle gange godt at give gratis. Fornøjelse. I synes slet ikke, den her andemaske... Ja, det er så desperate tider for Team Sønder. Jeg skal have noget, vel? Jo, jeg synes, det er fedt. Ja, ikke? Jo. Vil I købe den? Ja, selv. Hvor meget kan jeg købe den for? Sådan. Hvor meget kan jeg købe den for? Ja. Må vi det? Ja. Hvad vil du have? 10 kroner? 10 kroner for andemasker. 10 kroner for andemasker. Ja, 22. Ej, den er også... Ej, nu er det jo helt... Altså, hvis, så kunne de jo rent faktisk bare købe... Var det ikke 1000 kroner, de måtte bruge på ting? Så kan de jo gå ind og købe... Altså... Hvad fanden ved jeg? Et par sko til 1000 kroner, og så gå ud på gaden og sælge dem for 800 kroner. Altså... Ej, det må man ikke. Også lidt ikonisk, ikke? Nej, jeg sælger den ikke. Jeg sælger den ikke. Ej, nej. Ej, hvor er det useriøst, det der. Jeg har lige tjent 10 kroner for andemasker. Hvad laver du? Hey, stop. Stop med at tjene penge. Ej, hvor er det usøjst det der. De løber rundt med fucking Joe sandwiches. Vi har tre. Hold kæft, man. Joe and the juice. Get the juices flowing. Skal vi starte med at sige vores? Nej, I starter med at sige jeres. Vi fucked fucking meget op. Så vi har kun tjent 50 kroner. Ej, jeg elsker det. Han baiter dem. Han baiter dem her med de 50. Hvor er det lækkert. Hvor er præcis Sønder. Han er så glad nu. Han har bare skammet så mange små børns ugentlige lommepenge her. Og han er virkelig glad. Han fortryder ikke et øjeblik. Det kan man bare sige, han fortryder det slet ikke. Vi har tjent 190. Prøv lige at se, hvor glad han er. Prøv lige at se, hvor stolt han er. Er det ikke sindssygt? This is the face of a loser. Er det ikke sindssygt? Vi har tjent 265. Damn. Bam boozled. Kom nu. Come on now. Vi har lavet fucking band og spillet. Vi har spillet med guitar. Altså, vi har spillet med guitar og mikrofon. Jon har også været med guitar. Jeg har spillet guitar. Jeg har købt guitar. Se, så tabte den. Det er bare simpelthen det, vi ender med at tage mig af Hassan. En katastrofe. Ja, men altså, skriv noget i kommentaren, hvis du synes, det er grinerne. Hvis vi gør det igen, så laver vi nogle nye strategier. Men i hvert fald, tak fordi I så med. Det var fandme edme en god video. Altså, her er sådan... fem personer. Hold nu kæft, mand. Det var en god video. Altså, det var sådan virkelig en god video.
Nå, okay, alle pengene blev doneret til UNICEF efter den her video. Nå, sejt nok. Det er så vildt nok. Hvordan bliver videoerne bedre hver gang goated content? Ja, det er virkelig godt, det de laver. Det er også bare fedt, at de har det der hold. Altså, det er bare altid sjovere, når der er noget dialog, der er noget pingpong imellem dem. Altså, det er bare sjovere, end at være alene. Det er en kold verden, er den flækker jeg så over. Jeg kan ikke tage hans penge. Åh, jo, det er en kold verden. Hvad sker der fra 8 til... Så det måske er det even, sige det, men vi bliver nødt til at prøve anden igen. Ej, synes, det går så godt, ja, det her. Ja, men går... vi kan ikke blive ved med det her. Nej, jeg synes også, det var der, det gik skævt. Det var der, jeg ved ikke hvorfor. Kan jeg ikke vente på collabet med Johnny? Break the internet. Ja, det kan noget, det kan noget. Det kan jeg fandme noget. Fuck, det er sjovt. Wow, CBS-drengen tjener ikke flere penge end de to. det er fandme sjovt. Hende der er pigen, der blev tegnet, hvor hende moren var med, hun hedder Andrea. Det er hende, der med min far rocker. Okay. Godt, vi lige skal holde lidt igen der. Anden er broken. Ja, den er fuldstændig imbalanced. Mig og Johnny Gade var på date i går. Hvad? Var vi? Det kan du fandme godt lige skrive tilbage. Det er fandme... Bro ligger bare Hassans nummer. Nå, er det hans, at de har smidt op på... Det griner han. Fandme en god video. 50, ej okay, 43k views på under en dag. Kæmpe content altså. Jeg håber I vil like den her video. Det var fandme kæft, de har så fat i et eller andet. De her drenge her, det har de.